Hej allesammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg vise jer, hvordan man kan downloade gratis spil på PS4. Så jeg har sådan en her, hvor der står Steam, og det er sådan et Sarah is missing. Hvis I nu, og så er nu vil jeg vise jer, hvordan I går ned her på Google Chrome, selvfølgelig, og så går I her og skriver J-O-Y. Creation, den der øverste der, Joy of Creation. Så kommer der de her tre videoer, den der og den der. Så klikker vi den der, hvor der står en Joy of Creation Story Mode be by the Judy Game. Så er vi jo her, og så gør jeg lige, klikker det i stor skærm. Så hvis vi, og jeg nu vil jeg vise jer, hvordan I henter Sarah is Missing, eller The Joy of Creation. Hvis I vil have Joy of Creation, så det var den her, ikke? Det der, det er Joy of Creation Reborn, og det er Joy of Creation Story Mode, og Joy of Creation Reborn, det er den her, så klikker jeg på den der download der. Det tager lang tid at hente. Så er der den her, så skriver I Sarah. Så har jeg skrevet Sarah is missing. Så Sarah is missing. Så går I ned og klikker download der. Og så, og I får hele spillet. Tro mig, det får I. Og ja, der er, det vil desværre ikke være noget link i beskrivelsen til det her, men I kan se, hvad jeg skriver og sådan noget, jeg laver. Så når den her er der, så når den for eksempel er loadet færdig, så når for eksempel den er loadet færdig, så trækker den ud på skrivebordet. Så kan jeg bare lige. Så holder I den her nede, så klikker I på den her. Den her lige her. Og så klikker I på den, holder den nede, og trækker den ud på skrivebordet, ligesom I holder den nede her og kan gøre sådan her. Så trækker den bare ned og trækker den ud på skrivebordet, så nu den bare lige meget. Så, og så er det bare det, og så går I, og så når I har et skrivebord, så klikker I ind på den. Dobbeltklik her, og så klikker jeg på den der. Prøv at se, hvis der kommer alt muligt sådan, hvor der står to bare og sådan noget, så klikker jeg bare kryds på det også, hvis der kommer sådan en historie ind. Så klikker I på den her to gange. Så står den og loader ind til dit spil her. Står der med noget, der står Steam XA. AXA. Se. Steam. Og det er Sarah is Missing, der med den der. Og det her, det kan I bare spille, når I har lyst. For det bliver ikke slettet, hvis I trækker den op på skrivebordet. Se. Det er Sarah is Missing. Gå ind på den der telefon og sådan noget, og skrive med den der, ikke? Så, og så hvis vi vil ud, så klikker på det her lille kryds der. Og så trykker jeg og siger, nej, og jeg sure, og så klikker på igen. Så det var den video for i dag. Husk at like og subscribe. Hej hej.